Wow. Den her talerstol er altså bare lige det federe end en Folketingets talerstol, fordi der sidder kun lige 5-6 tilhører, så det her det er meget federe. Som rigtig politiker, så skal man enten indgyde frygt, og så lancere sig selv som den, der kan eliminere frygten, eller man skal skabe håb, og så lancere sig selv som den, der kan indfri håbet. En ting, man i hvert fald ikke skal, det er at tale om magtesløsheden. Men jeg synes også, at en rigtig politiker er en ærlig politiker. Og 15. august 2021, der mærkede jeg for alvor magtesløsheden, håbløsheden og modløsheden. For det var den dag, hvor Kabul, Afghanistans hovedstad, faldt i hænderne på Taliban. Og nok er jeg født i Danmark, men aldrig har jeg mærket mine afghanske rødder så stærkt som den dag. I løbet af dagen, der tikkede beskeder ind på min WhatsApp, på min mail fra mennesker, jeg aldrig havde hørt om eller kendt. Der stod, Madam Nawa, I'm in danger, please help me. Eller en anden besked, The Taliban checkpoint is just outside my door. Rescue me, I beg of you. Spørgsmålene, som i mange måneder har presset sig på hos mange, er, var det forgæves, var det så slet ikke noget værd? Men der må jeg sige, at trods magtesløsheden, så er der også en spire af håb for Afghanistan, som jeg klynger mig til. Hver en pige, som i løbet af de sidste 20 år er kommet i skole. Hver en kvinde, der er kommet på arbejde. Hver en journalist, der frit har kunne formidle nyheder. Hver en kunstner, der har kunne udfolde sig. Hver en ung, der har kunne vælge egen ægtefælle. Hver en minoritet, som fik sæde i parlamentet. Og det er det håb, vi må klynge os til. De er håbet. Vi har lært, at rettigheder er skrøbelige. De kan forsvinde fra den ene dag til den anden. Vi har lært, at demokrati og frihed, det kommer ikke med tvang. Men enhver, der rækker ud efter det, skal opleve, at Danmark støtter, ikke militært, men humanitært, med udviklingsprojekter, bistand og handel. Tak for ordet.